Goddag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til noget mere Last of Us Food Spiller PS4. Det er episode 3, vi er i gang med nu. Og til jer, der ikke ved overhovedet, hvad det er, så er det bare en på en måde random gaming set, hvor vi bare spiller en masse PlayStation 4 spiller og laver nogle episoder af det. Og vi spiller Last of Us. Jeg hører ikke engang efter, hvad han siger. Men where are we going? Følger han anden? Okay. Sjovt da. Og vi skal hen til... Vi skal se, om vi kan få repareret en bil, så vi kan komme ud af byen her. Men vi skal vist have nogle våben først, som jeg forstod. Fordi der er fucking mange identificerede af de der sindssyge nogen, der bare går amok på en. Så der skulle være vist våben hernede, og det bliver spændende, hvis man kan få en ny våben, nogle bedre våben. Han er syg ude om der. Det er Bill. Det er Bill. Oh, fuck, det ser skarret ud. Ja, vi skulle have nogle våben. I need a gun. No, you don't. Joel, I can handle myself. No. Nej. Stay here. Fine. Just wait around for you two to get me killed. Well, this goes on record as the worst fucking job you've ever taken. Hey, it's up there. How in the hell is Tess okay with this suicide mission? Actually, her idea. Really? Well, the broad's not as smart as I thought she was. But, fuck her. Seriously, you gotta take that kid back to where you found her. I can't just take her back. Then send her packing, let her find her own way. But let me tell you a story. Once upon a time, I had somebody that I cared about. Spring over film, tak. Okay, vi har kun fået en shotgun. Var det virkelig det? Eller en et halvgevær? Before we go any further, I got something I gotta show you. What you got? New toy from the toy box. Et nyt legetøj. This is a nail bomb. You gotta be really careful. This thing blows, it shreds anybody standing nearby. Fedt, nej? Grineren. So we got shotguns and bombs. The hell are we doing with them? Well, every few weeks this military caravan rides through town. I assume they're out looking for supplies. But you'd be amazed at the shit that they overlook. Anyway. Co-what's your tale? A few months back, they were rolling through and they get overrun by this horde of infected. They were all over the truck. It plows right in the side of the high school. Still sitting there with the battery in. So we take that battery and we put it in another car. Bingo. I wanted to get it, but it's too dangerous with all the infected on that part of town. Fuck it. Joel needs a car. Hey, what if it's damaged? Nah. Those trucks are like tanks. Just sitting there. Actually, my work. Grineren. Nah, så skal vi sgu da i gang her. Altså, for satan. Kom nu, mand. Han er simpelthen så langsom. I swear to God, if you took anything. Han bliver bare ved. Oh, fuck, det ser syret ud, det her. Det ser lolleren ud. Wow. Nice place you got here. Kirke, mand. Anything to confess, this would be the place to do it. Ellie, come on. Look, there's a school. All right. Ready? Guess we'll find out. Vi skal hen til skolen. Ad for satan. Næh. Ups. Past this gate, it's all new territory to me. I'm on it. Nå. Så skal vi afsted gå ham det idioten med. De er sindssyge, de der.
Vi skal nok lave lidt mere stealth. Kæft, jeg er vild, hva'? De er fucking all over the place. Der er ikke noget at gøre. Der stod et eller andet ved lamme den. Hvis man kastede en mursten eller sådan noget. Nøjeren. Nøjeren. Det er lige meget hvad man gør, så man kan simpelthen ikke gøre det her. Det er sindssygt, vi skal gøre det stadig, for det er også bare fucking svært, mand. Det er fucking svært det her, mand. Det er kun på grund af de der sindssyge, mand. De er jo totalt hjernedøde, mand. Ja, de er præcis hjernedøde. Det er lige meget hvad man gør. Jamen problemet er, hvis vi bruger kniven, kan vi overhovedet lave nogle kniv? Ja ja, det kan vi sagtens. Jo. Ja, vi mangler et bånd. Pis. Men prøv at vente. Vi har sgu en pil heroppe, ikke? For at skifte. Ej. Nå, okay, det er det samme. Vi kan også bruge den der, men den er lidt ubrugelig. Kan man gå ned her? Ah, okay, det går altså være fedt der. Stille and rolly. De er sindssygt der. Det var kom vi til, det var det sværeste. Nu skal vi ned der, og så videre der. Sådan der. Det er bare lige hvor vi skal ned hen, vi skal vist. Vi skal ned der. Kom nu. Tilbage. Det er vanvittigt det her. Det er så fucking svært, mand. Det er sindssygt, mand. Det er fuldstændig vanvittigt. Så svært det åbenbart skal være det her. Men prøv, hvis vi lige prøver den der mursten der. Ja okay, det er det samme det der.
før jeg kunne ramme. Fuck, det er svært, det stykke her, mand. Også husk tidligere, mand, de er bare de der, de fucking svære at komme forbi. Det er kun, hvis man har en kniv, så vil det være fucking nemt, så vil man bare kunne tale sammen. Men problemet er, hvis man har en kniv, så kan man kun dræbe en med den. Og så er den, så er den færdig. Så skal man lave en ny en. Eller finde en ny. Kan man ikke. Ej, hvad skal der med håret der? Sådan. Jeg vil se, om vi lige kunne komme igennem der. Det er vanvittigt, det der. Nah. Det kan vi åbenbart ikke finde ud af. Vi prøver igen her. Nå, så lad os da prøve at gøre en fuck, mand. Det er så irriterende, så må vi prøve at se, om vi kan lave snigeren igen her. See if we can make the... Sneer mode. Hvad fanden laver han, mand? Hvad laver han? Hvorfor skal han gå efter den? Den idiot, mand. Ups. Så lad os da prøve her igen. Ja. Nå, så lad os da prøve her igen. Lad os prøve at se, om vi kan kaste den her, så ramme den. Lad os håbe det med fucking meget. Kom så. Jeg ramte den skutter, mand. Nå, så lad os da prøve her igen. Så lad os se, om vi kan prøve med den anden flaske, der lå her. Clicker.
Nå, så lad os da prøve her igen, og så prøve, lad os prøve med flasken nu. Og se om den kan gøre et eller andet. Eller har, vi har sgu da også en mursten, har vi? Der synes sgu da også, nej, der var en mursten herovre. Vi vil hellere prøve med den faktisk. Venter lige lidt her. Hold op, kom nu, tag nu. Så kom, så kom, man. Kom så. Oh, den massakrerer den her, den gør. Så kom, man. Så kom. Det kan være, vi skal prøve den der. Den flækker bare, den her, den gør. Grineren. Så kom vi sgu videre, du. Den er totalt OP, den der. Den dræber bare, hvis man kommer, når den kommer tæt på, når... Vi kan godt bruge den der, sådan et stykke træ der. Okay. Hvorfor kunne man ikke bare have sagt det med sådan noget? De der de nemme, for den kan man bare kvæle. Jeg tror, han ikke hørte ham der. Kom og skal lære det. Du var ikke kidding about this place, were you? Jeg er meget bedre lige at fight. Jeg skal bare over mod der, så tager han ham. Hør, de er sindssygt nogen. Dem skal vi ikke værne noget af. Det er bare væk med dem. Hvis jeg starter helt forfra nu, ikke? Den er get crazy. Tak. Endelig et ordentligt spil med ordentlig autosave. Nå, hvad med skyd for helvede? Ikke de der sindssyge. Så kom. Måske bare, og så skal vi nok her, måske. Der er flere af de der. They are all over the place, man. Son of a bitch!
Jeg skal ikke gå sådan der mod dem, så dør man. Lige meget hvad. Det er sindssygt. Det er farligt. Det ved du også godt. Ej. Get off. Så blev der helt stille, hva'? De er sindssyge, dem der, mand. De er jo fuldstændig vanvittige. Og der er en grassle-maskine. Okay. Så er det bare ned her. Stille og roligt. Så kom. Shut up, to shut up, shut up, shut up. Hvor skal vi hen? Men altså vild den her, man. Den dræber bare, mand. Mr. Smartass, hvor skal vi hen? Ah, det kan ikke gå hen her. Hen her. Og så kan vi selvfølgelig ikke komme videre. Det kan være, der er noget herinde. Åh, der er en bue. Og masser af pile. Men hvor fanden skal... Jeg skal altså vende mig til, at X ikke er på venstre side. Hvorfor er det, jeg ikke må bruge en bue? Jeg vil bruge bue. Og så ind her. Sådan der. It's tied on the other side. What about going through here? What, the doggy door? Genialt. Very careful. Of course. Lille hund. Åh, ikke flere klikkers. Ain't seen us yet. Stay down. Careful. Hej! Hvor er det, vi skal hen? Det er simpelthen ikke, de kan lave en takedown på dem. Parkour. Who the hell left us here? You got friends in town? No. Although I got some idea who might have come through here. School's on the other side of this house. Come on, Ellie. Vi skal ind her så. Hold op med det der.
Vi spiller lige lidt mere, og så stopper vi sgu. Eller skal vi bare stoppe nu? Det skal jeg lige finde ud af. Nej, der er en fodbold. Hvad var det, vi skulle? Det vil jeg faktisk gerne vide. Så er den der. Jeg tror altså vi stopper nu. Desværre. Så jeg vil sige tusind tak fordi du så med. Du må meget gerne tjekke min spreadshirt, min t-shirt shop, min food merchandise shop, hvor jeg kan købe food recorder ting, blandt t-shirts, hættetrøjer, kopper, kasketter. Og så kommer der meget flere i fremtiden. Der vil link, det første link i beskrivelsen. Eller så kan du gå ind på foodemersiondice.spreadshirt.dk. Og de er ikke så dyre priserne. På de ting, det er 166 for en t-shirt eller sådan noget. Og så 250 eller sådan noget for 250-300 for en, for en hættetrøje. Så, altså hættetrøje det er dyrt, men det er alle hættetrøjer, mener jeg. Og så kan jeg selvfølgelig også få kopper og kasketter, de koster omkring 100-150. Men do that if you want, eller hvis du bare har lyst til noget nyt tøj, og så støtte mig selvfølgelig. Så, men jeg vil sige tusind tak for at du så med. Hvis du har lyst til at like, så kan du gøre det. Hvis du ikke har, fint nok. Vi ses. Hej.